Jeg hedder Jørgen. Jeg går i klasse med Anna og er med på turen. Jeg synes, det er meget synd for Anna. Jeg er på hold med Michael på natløbet. Vi klarede det ret godt. Vi så ikke noget mærkeligt om natten. Vi skulle da også lige være, at Paul, altså bunden nede fra nabogården, kom gående gennem skoven. De siger, at han er svært ved at sove. For et år siden mistede han sin kone og datter i en trafikulykke. Pigen Signe gik i vores klasse. Han savner vist meget. Jeg vil vist godt have en ny kone og en ny datter.